Normalt vil jeg ikke gennemgå, hvordan man laver en konto på en tjeneste på internettet, men med Hootsuite, der er der så nogle lidt komplekse ting, man lige skal igennem. Jeg har i hvert fald erfaring med, når jeg holder kursus i Hootsuite, at det godt kan lidt kan tage pippet for folk, når man sådan lige skal i gang med tjenesten. En af de ting, der driller, det er rent faktisk, hvordan man overhovedet finder den gratis konto, som jeg anbefaler, man bruger, for man kommer enormt langt med Hootsuite's gratis konto. Så lad os bare komme i gang. Man starter egentlig bare med at google Hootsuite, som jeg har gjort her, og så ellers klikker ind på Hootsuite's website. Det er en browserbaseret tjeneste, en tjeneste, som man primært bruger i browseren på computeren. Der er også en app, en glimrende app til Hootsuite. Den viser jeg også i en lille video her, men lige nu der skal det handle om, hvordan vi kommer i gang med Hootsuite. Hen på Hootsuite's website vil Hootsuite endelig gerne have os i gang med en 30-day free trial, hvor man sådan ligesom kommer ind i en salgstunnel. Det er vi slet ikke interesseret i. Vi skal heroppe under Plans. Der har de heroppe i hjørnet gemt den nemme adgang til den gratis konto. One user, three social profiles. Det er lige præcis det, vi skal have behov for, eller det, vi har behov for. Så her klikker jeg ind. Og så får vi lige lukket for cookies her. Og så er vi ellers bare, kan man sige, på rette vej. Get started free. Så jeg starter. Jeg har besluttet mig for til det her, til den her video bare at prøve at starte fuldstændig fra scratch og også selv at oprette en Hootsuite bruger helt fra starten af. Så jeg kalder mig techhytten.dk, og her der kalder vi den for techhytten.dk. Techhoot. Ja. Og så skal vi vælge os et kodeord. Og det er så 8 tegn, og der skal være et stort iblandt dem. Sådan der skulle det bedst være fint. Create my free account. Så bliver vi så bedt om, som første skridt, at forbinde et socialt medie til, eller en profil i sociale medier til Hootsuite. Og som kan se her, så er der mulighed for at forbinde Twitter. Det er ligesom den, der understreges som et godt sted at starte, men man kunne sådan set også godt vælge LinkedIn, Facebook, Instagram, YouTube eller Google+ her. Men det giver meget god mening at starte her med at forbinde en Twitter-konto til Hootsuite. Hootsuite virker jo overhovedet ikke, hvis ikke der er forbundet nogle sociale medier. Og med forbundet mener jeg, at man giver Hootsuite så at sige nøglerne til en konto i sociale medier. Den skal have brugernavn og kodeord og fri adgang til at gøre alt det samme, som du selv kan gøre på den tjeneste som bruger. Ellers har man ikke adgang til Hootsuite's funktioner, hvis man ikke gør det. Så lad os bare starte med at forbinde en Twitter-konto. Jeg beslutter mig for at forbinde en kursuskonto, som jeg ofte bruger. Den hedder kursus 888. Og skal vi lige ind her. Husk rigtigt. Kode og log ind. Og så i den her dialogboks, der giver man Hootsuite lov til at agere på vegne af den her konto. Nu har jeg så også lige med vilje sat sådan en lille drilsk forhindring op her. Fordi nu siger den til mig, Social Network kursus 888 is currently owned by another user. Do you wish to take ownership of this social network? Og det gør jeg rent faktisk. Men lige inden jeg gør det, vil jeg lige sige, hvad det er, der foregår her. Du kan sagtens sidde i en organisation, mens du sidder og ser den her video, hvor en anden kollega måske allerede har taget organisationens Twitter-konto og forbundet den til Hootsuite. Eller leget med det for 2 år siden, eller flere år siden, og kollegaen er der slet ikke mere. Det har jeg også været ude for at skulle hjælpe folk med. Og det, der i virkeligheden foregår, hvis du oplever den her forhindring, det er, at Hootsuite siger, jamen okay, der er faktisk en anden Hootsuite-konto, som så at sige har nøglerne til den her Twitter-konto. Så vil du forbinde den her Twitter-konto til den her Hootsuite-konto, du lige har lavet, spørg Hootsuite om. Og det kan man sagtens gøre, fordi det kræver egentlig bare, at man har kodeord, brugernavn og kodeord til den her Twitter-profil, så er det jo sådan set med, kan man sige, med den nøgle i hånden, der er det sådan set dig, der bestemmer. Så det har jeg tænkt mig at gøre her. Så jeg har tænkt mig at afkoble kursus 88 fra den anden Hootsuite-konto, som ellers har lov til at bruge den. Det er en anden kursuskonto, som jeg også bruger. Derfor kan jeg roligt gøre det. Og så siger jeg så take ownership her, fordi det er den her Hootsuite-konto, jeg gerne vil have, at kursus 88 bliver forbundet til. Og det gik fint. Nu står der her connected kursus 888. Lad os lige, mens vi er i gang, også lige få forbundet Instagram og Facebook, så er vi oppe på de 3 sociale medieprofiler, som gratiskontoen vil have. Så jeg starter her med Instagram, sådan der.
Og Instagram skal også have en bruger. Jeg har sådan en, der hedder Instatestbruger. Sådan der. Adgangskode. Sådan der. Her bremser vi også lige. Hej Instatestbruger. Hootsuite is requesting to do the following. Og der er så hele den her smøre her af ting, som Hootsuite gerne vil have lov til at kunne gøre på Instagram på dine vegne. Og det er du simpelthen nødt til at sige ja til. Hvis man siger ja til det, så fungerer det ikke. Så, og man skal heller ikke være nervøs for det egentlig, fordi det handler jo om, at man selv beder om at bruge Instagram, nogle ting på Instagram, for man kan ikke alt, via det her redskab, der hedder Hootsuite. Så det er vi nødt til at sige ja til, ellers så fungerer det ikke. Og så venter vi lige lidt, og der har vi så samme situation, at Instatestbruger faktisk også er i brug på en anden Hootsuite-konto. Så det ser jeg også lige her, take ownership, så vi får Instagram ind på den her Hootsuite-konto. Sådan der. Så kommer der en ting op her, som er noget relativt nyt på Instagram. Enable Direct Instagram Publishing. Man kan rent faktisk godt publicere på Instagram via Hootsuite, hvilket er vældig nyttigt for brands, og især hvis man har flere Instagram-kontoer, som man skal passe via et Hootsuite dashboard. Det er slet ikke vores situation, så jeg siger her, der siger jeg egentlig bare, I don't want to publish directly, fordi det, der er den her videos fokus, jamen det er, hvordan man bruger Hootsuite til at overvåge Instagram, og ikke også at drive en Instagram-konto på. Så jeg siger, I don't want to publish directly, og så er vi sådan set i mål med at forbinde Instagram også. Lad os lige tage Facebook med. Facebook er også sådan lidt speciel her, fordi det er nogle, sådan set nogle, det kan godt være sådan nogle lidt skræmmende beskeder, man får her. Hootsuite would like to send messages from pages you manage. Og det er altså nødt til at sige OK til. Man skal simpelthen bare give Hootsuite fuld adgang til at agere på Facebook, ellers fungerer det ikke rigtigt. Der er en ny dialogboks at tage stilling til her. Så den Facebook-konto, som jeg forbinder til nu her, det er en test-Facebook-konto, hvor brugeren hedder Christian Hansen. Og det, der listes op her nu, det er alle de sider, som den Facebook-bruger er admin på. Og havde det været tilfældet, at den her Facebook-bruger også havde grupper, så ville de også blive listet her. Og så er der den personlige profil. Så hvis du, når du forbinder din egen Facebook-konto til Hootsuite med henblik på at kunne lave nogle dashboards, for eksempel med en række Facebook-sider listet op ved siden af hinanden, hvilket er ret praktisk, så skal du tage højde for, når du forbinder din egen Facebook-profil til din Hootsuite-konto, så skal du tage højde for, hvad det er for en social media profile, som Hootsuite kalder det, som du vil tage i brug her. Og husk nu, at i gratis-versionen af Hootsuite, der kan du forbinde op til 3 social media profiles. Det kunne fx være, som jeg her har gjort, en Twitter-profil, en Instagram-profil. Men når der så er tale om Facebook, så kan der både være tale om, og det tæller som en hver gang, og der når du i mål med maks 3, din personlige profil, eller en side, som du administrerer, eller en gruppe, som du administrerer, eller flere af den slags. Så hvis du er i en situation, hvor du egentlig gerne vil administrere 2 grupper og 2 sider, og faktisk også din personlige Facebook-profil via Hootsuite, så kan du ikke gøre det på den gratis version. Fordi vi har sådan set allerede brugt 2, Instagram og Twitter. Så vi har faktisk kun én ting, vi kan vælge her. Og der vælger jeg så min personal profile. Og det gør jeg, fordi i det her setup, der vil vi faktisk bare gerne have, at i forhold til Facebook, at der laver jeg et dashboard, hvor jeg lige demonstrerer i den næste video, hvordan får vi måske 3 eller 4 eller 5 Facebook-sider til at stå pænt ved siden af hinanden i dashboard, så vi kan holde fuldt øje med dem, udenom algoritmen og se alt, hvad de poster. Det er sådan set det, jeg kan gøre med den her. Men som der står her på skærmen, you're good to go. Jeg ved godt, det var måske sådan lidt opstændigt og lidt halvlangt, men nu er vi i hvert fald sikkert i mål i forhold til det, der er kan man sige, forudsætningen for, at vi kan begynde at bruge Hootsuite til at lave nogle fede overvågningsdashboards. Så vi har forbundet Twitter, Instagram og Facebook, og vi siger så her, alrighty then, let's go. Og så mangler der lige, kan man sige, én ting mere, det er, at Hootsuite vil gerne vide, hvem vi egentlig er her. Så jeg skriver lige Techhytten Danmark. Og industry er vi nødt til også at vælge, jeg siger bare media and entertainment. Company size 1-20, phone number, og det kan vi bare lade være, så siger vi all done. Det er oplysninger her, der knytter sig til typen af bruger, man er, og
Hootsuite-firmaet i Canada, som er en ret succesfuld startup med millioner af kunder. De vil jo gerne kunne, kan man sige, rubricere os i forhold til, at man får de rigtige mails fra dem. Læg mærke til det her ret forvirrende skærmbillede, som dukker op her. Nu har jeg jo forbundet en Twitter-bruger, kursus 888, og helt automatisk i det første dashboard her, så har jeg en række streams, home, mentions, messages, my tweets og scheduled fra den her kursusprofil her. Det kan vi bare ignorere. Nej, det jeg egentlig bare lige vil vise, det er, at herop, hvor du ser det her ikon her, det er her menupunktet ligger, hvor du har adgang til din account and settings. Og det er herinde, hvor du, kan man sige, kan fortryde, hvis du nu er gået i gang med at lege med Hootsuite, og du egentlig bare gerne vil nedlægge din konto igen, så skal du bare vide, at det her nede i bunden af account og profile, at du har account removal. Så kan du altså flytte den igen. Du kan også skifte e-mailadresse her. Nogle gange bliver jeg spurgt om, hvorvidt skal man bruge sin arbejds-e-mail, eller skal man bruge sin private e-mail. Det er sådan set helt ligegyldigt. Det der egentlig tæller her, det er, at der kommer jeg til nogle meddelelser fra Hootsuite, som er relateret til de handlinger, du laver inde i Hootsuite. De meddelelser er rare nok at få. Hvor vil du gerne have dem henne? Vil du have dem til din arbejdsmail, eller vil du have dem til din personlige mail? Det er udelukkende, altså det er ren funktion. Det er ikke noget, du skal bekymre dig om, om du bruger den ene eller den anden arbejds-e-mail. Du har måske selv i forvejen nogle principper i forhold til, hvad du bruger til hvad. Men du kan i hvert fald nemt skifte den igen herinde, hvis du gerne vil det. Så har du jo mulighed for her at lave en profil. De fleste mennesker gør det ikke, men arbejder man videre med Hootsuite, og kommer man måske til at arbejde i Teams. Det er slet ikke rigtig noget, jeg dækker i det her kursus. Men hvis man gør det, for det kan man, og det er en glimrende funktion, så er det rigtig smart jo at have billede på og have navn på, så man internt i et team, hvor man måske passer nogle sociale medieprofiler i fællesskab, kan se, hvem hinanden gør, og kan sende hinanden beskeder og arbejdsopgaver, assignments, som de kalder det osv. Sidste lille ting, jeg bare gerne lige vil vise herinde, det er egentlig, at når vi nu er her under settings, account, og husk lige, at måden, jeg fandt herinde på, det var heroppe i hjørnet, heroppe på det her ikon, ind i account and settings. Når vi nu er herinde, så er det også her, at du kan slå to-steps verifikation til i forhold til at logge ind på Hootsuite, hvis du går op i, hvad jeg jo anbefaler, man gør, sikkerhed omkring de tjenester, man bruger, jamen, så kan man sætte to-steps verifikation på med Google ved at gå og sætte gang i det her workflow, klik på Secure with Google. Det er også herinde, at du kan opgradere din konto, Upgrade My Plan. Jeg vil så sige, at det er nu aldrig rigtig svært at finde ud af, hvordan man kan det, fordi det gør Hootsuite jo godt opmærksom på rundt omkring. Det vil de gerne have en til at gøre, når man bruger gratisversionen. Men jeg har nu selv brugt gratisversionen i nogle år, uden at have behov for at opgradere. Så det er sådan set, tror jeg, hvad der er. Nej, der er okay, der er lige én ting til. Herinde, faktisk i det her menupunkt, det er sådan set vigtigt også. Herinde, der får du også det menupunkt, der hedder Manage Social Networks. Hvis vi lige klikker på det, så er det herinde, du har overblik over, hvad er det egentlig for nogle profiler i sociale medier, du har tilknyttet din Hootsuite-account. Vil du eventuelt af med en af dem igen, klik på det her tandhjul til Remove from Hootsuite, eller vil du tilknytte flere, så er det også herinde, hvor du siger, klik her, Private Network, og så kan du vælge mellem YouTube og Pinterest og LinkedIn og Google Plus og alt sådan noget, og egentlig gøre det samme, som vi gjorde her i workflowet, da vi lige fyrede op under Hootsuite-kontoen her for første gang. Det kan du alle sammen tilgå herop under, kan man sige, det her profil-ikon her. Ellers så tror jeg vist, at det er nok for nu. I den næste video handler det om, hvordan får man bygget sig et godt dashboard på Hootsuite. Hvordan fungerer alle de her funktioner, der skal til for at lave dashboards. Så god fornøjelse med det. Over and out nu.